Jeg hedder Thomas, og jeg er 21 år. Jeg studerer kemi og teknologi ude på Danmarks Tekniske Universitet. Det startede så småt i de første gymnasieår, tror jeg. Hvor min mor ved et uheld kom til at sige, skal vi ikke prøve at lave cider? Og så gjorde vi det. Og det blev rigtig dårligt. Jeg tror, vi endte med at hælde ud. Og vi anede jo ikke, hvad vi lavede. Yeah. Men så prøvede vi igen næste år. Og den her gang var det så måske lidt mere mit projekt end hendes projekt. Men det var egentlig, fordi jeg tænkte, det kunne være meget sjovt. Vi havde sådan en lille tradition med at brygge cider på æblerne fra haven. Og så efter jeg ligesom havde lavet det 2-3 gange, altså 2-3 sæsoner i træk, så fandt jeg ud af, at det er faktisk meget sjovt. Og nu begyndte jeg faktisk at kunne lave noget, som ikke bare skulle hældes ud i håndvasken. Jeg lavede en cider her. Den blev vildt god, faktisk. Den tørhumlede jeg også, altså kom humle i, og det kunne man sagtens smage, og det gav pole, virkelig pole. Så fordi vi skal til at sparke... Efter vi havde gæret den, det var fordi jeg havde hyret min fætter til at hjælpe mig. Der var jo trods alt nogle æbler, der skulle plukkes og knuses og hakkes. Det er jo lidt en opgave. Men efter den var gæret og kommet på flaske, så kunne man jo følge med i, hvordan den udvikler sig. Fordi det er jo altså håndbrygs cider, vi lavede på det tidspunkt. Ikke? Så cideren smagte på en måde efter en uge, og efter 2 uger på en anden måde, og efter en måned på en tredje måde, osv. Og det var meget sjovt, at sådan, jeg synes, det bedste glas cider, jeg fik, det var efter et par måneder. Men hvis du ventede for lang tid igen, så var der noget af kompleksiteten, der ligesom forsvandt lidt. Så det var nok egentlig der, det startede, og så er det klart, jeg var på højskole i 2019, mener jeg, efteråret, hvor vi havde en enormt dygtig lærer, som havde ølbrygning. Og han åbnede virkelig øjnene for mig til hvad øl er. Ikke bare i forhold til at brygge, men også at smage. Altså sådan, fordi jeg tror, min opfattelse af øl var ligesom så mange andre normale mennesker, skulle jeg til at sige, at øl, jamen det er kun Carlsberg Tuborg. Og det er det eneste, der findes, og det er det, øl er, ikke? Men øl er så meget mere. Altså det, jeg har faktisk lidt noget imod, når folk siger, at jeg kan ikke lide øl. Nej, det passer ikke. Du kan måske ikke lide Carlsberg, og du kan ikke lide det øl, du har fået serveret, men du kan ikke sige, at du ikke kan lide øl. Det er lidt ligesom at sige, at du ikke kan lide mad. Jeg skal være meget ærlig at sige, mine praktiske evner er overhovedet ikke bedre, end hvis du går ind i København om en sommeraften og bestiller en craft beer inde hos en eller anden lokal mikrobryggeri. Slet ikke. Det er ikke det, jeg er. Men der er ingen tvivl om, at craft beer og hjemmebryg, hvis du ved, hvad du laver, det er mere spændende end en makrobryggeri øl, altså Carlsberg, Tuborg og den slags. Ikke? Og det er der nogle sådan helt grundlæggende forklaringer på. Og det er ikke for at tale ned nødvendigvis om makrobryg. Altså, det er egentlig ret imponerende, hvor konsistent et produkt de kan formå at lave. Altså, om du køber en Tuborg Classic i Danmark, eller om du køber den i Sydafrika, så er det den samme øl. Og det er jo fordi, der er nogle kemikere formentlig, der har fuldstændig styr på alle mulige mærkelige detaljer i, altså hvad er mineralindholdet i vandet og sådan nogle ting, ikke? Men jeg studerer kemi og teknologi. Så jeg tænkte, min indgangsvinkel, hvis jeg gerne vil leve af det, og hvis jeg gerne vil sælge øl, men det er måske så at have den fordel over de andre, at jeg rent faktisk ved, hvad der sker. At jeg ved, hvad det er for nogle enzymer, der bliver frigivet, hvornår og hvordan, og hvordan de fungerer, og hvorfor de fungerer, som de gør. Fik jeg lidt perifært fat i en kontakt, og så sagde han grundlæggende til mig, jamen altså, der er jo mange måder at gøre det på. Du snakkede jeg også lidt om før, men Danmarks Tekniske Universitet, det ville være et godt sted at starte. Og på det her tidspunkt, der vidste jeg egentlig ikke rigtigt, hvad jeg skulle lave. Og så tænkte jeg, nå jo, men jeg synes jo, det der med at lave cider med min mor ude i haven, det var da skide hyggeligt. Så søgte jeg ind, og så blev jeg optaget. Så fandt jeg også ud af, at kemi var kunne meget andet også, men jeg har bestemt fået det, jeg har søgt også. Den langsigtede plan eller drøm, den er jo egentlig ikke nødvendigvis at, altså sådan, blive en af de helt store, eller tjene mange millioner kroner på det.
I virkeligheden, så kunne jeg godt bare tænke mig en gård og et bryggeri. Måske kunne man lave sådan et eller andet hotelagtigt ophold med nogle værelser og noget øl og noget mad og sådan noget. Men i virkeligheden, så kunne jeg godt bare tænke mig sådan lidt, hvad ved jeg, Søren Ryge levestil på en eller anden måde. Ikke? Sådan, så går man og hygger lidt og nipser i nogle busk og brygger lidt øl, og så... Ja,